danskerne smider i gennemsnit 65 kilo mad ud om året, som godt kunne spises. Og der tror jeg, at man kunne få noget, give hinanden noget inspiration til at benytte noget af den mad, man ellers smider ud. Eksempelvis her har vi to kartofler, som er smidt ud. Og her har jeg også to skiver brød. Det her det er franskbrød, men det er jo også rugbrød, vi smider ud. Og hvis vi vil genanvende det her franskbrød, så kunne man jo lave det som rasp, som man gjorde i gamle dage. Men man kan også komme det i farsen, lægge det i blød i mælk, og så røre det op i farsen. Man kan riste det på panden, hakke det og lave noget lækker toppings, krydre det med nogle lækker krydderier, eller man kan lave nogle små appetizer af det. Så velbekomme, og husk at lade være med at smide brød ud. Okay, som sidste kan man give det til fuglene, hvis man ikke kan finde på noget andet at bruge det til. Hej.